Sådan der. I dag der skal min ven Isak prøve at hoppe på cykel over på den der rampe derovre. Vi må hellere bare komme i gang. Ja, det har du ret i. Jeg begynder nu. Ja. Jeg må ikke spille different til starten. Build different! Vi laver BMX-køring på... Men så bagefter kan du så ikke vise, hvordan man laver en build different. Nice, man. Så vis dig lige, hvordan man laver en build different op på den der. Nej, jeg tør ikke at lave op på den der, men jeg kan godt vise, hvordan man laver en build different her. Kameraet. Ja. Jeg skal lige stoppe med cyklen. Min ven Isak, han viser lige, hvordan man laver en build different. Så, der var du. Her. Film i gearne. Se. Jeg starter op i 7. gear. Vent lidt. Du starter op i 7. gear. Ja. Du kan bare filme mig hele vejen rundt der, så kommer jeg ind på skolen der. Så kan du filme, når jeg... Er det bare hele vejen herhen af? Ja, så du skal filme herfra til her. Så vis os, hvordan man laver en build different. Ja, jeg gider ikke lige vise farten til at starte med. Jeg kører bare lige så sætter jeg ud. Jeg kan herfra på, så gør I herude. Ja. Så nu kører den fandme. Jeg kan lide en bangebuks, når jeg gør det der. Fuck, man, han ligner godt nok en bangebuks, når jeg gør det der. Ja. Ja. Build different! Ja. Build different! Ah, shit. Kæft, han er syg, mand. Hvad fanden er han? Der! Jeg ved ikke lige, om man kan se ham, men hvad fanden er han? Hvad fanden er han? Der var han. Build different, man. Sådan, man. Okay, jeg prøver lige at se, hvor hurtigt jeg kan lave en build different. Guys, we're gonna see how fast he's gonna make a build different. Hvad? Jeg filmer dig. Ja. Ja, selvfølgelig. Fuck, han er langt væk, mand. Jeg filmer allerede. Ja, man starter i 7. gear med build different. Ja, så var fuld gas, som han siger. Ja. Ja. Satan, hvad fanden er han? Hvem var det? Oh my god. Where is he? Hvor er den idiot, mand? Hvad er han? Ja, han er godt nok cyklet langt væk ham der. Men i hvert fald mig og min ven Isak har lige haft en stor aftale. Han skal hjem om 20 minutter. Jeg må undskylde, hvis de der hen larmer der lidt. De larmer fucking meget. Jo, han skal allerede hjem om 20 minutter. For fanden da. Jeg troede lige, han var væk.
Åh. Er du okay? Fedt.